Velkommen til sektorgeneralforsamling i HK Kommunal. Så er vi nået frem til bestyrelsens beretning, punkt 4, og jeg giver ordet til formand Lene Bull. De sidste år med corona og masser af hjemmearbejde for mange af os har skubbet til den måde, både arbejdsgiver og medarbejdere ser på mulighederne i et fleksibelt arbejdsliv på. I HK ser vi positivt på muligheden for, at vores medlemmer kan arbejde hjemmefra, når opgaverne tillader det. Et fleksibelt arbejdsliv handler meget om tillid til hinanden, uanset hvor vi arbejder. Coronatiden har været et stort eksperiment. Nu skal vi undersøge, hvad distancearbejde gør ved den enkeltes trivsel, men også hvad der sker med kultur, samarbejde, fællesskaber, ledelse, udvikling og mange andre parametre. Et andet tema, vi kigger på i år, er livsfasepolitik. Det er forskelligt, hvad der driver en, når vi er forskellige steder i livet. Og hvordan kan vi indrette arbejdslivet efter det? Vi møder aktuelt en del medlemmer på 55 plus, som ønsker hjælp. De føler sig udfordret af, at deres opgaver og arbejdsdag forandres konstant og i et hastigt tempo, og der er forventninger om et højt grundtempo i deres arbejdsdag. De mødes med store krav til digitalisering, som de har svært ved at indfri. Mange i den gruppe synes samtidig, at det er svært at skulle gå på uddannelse og bryder sig ikke om tanken. Oven i det ser vi en del, som døjer med skavanker, både arbejdsrelaterede i skulder og nakke, f.eks. hos vores klinikassistenter, men også uheldige fald eller andet tidligere i livet, der nu giver en fysiske men. Derfor vil vi gerne arbejde for, at man får lavet livsfasepolitikker med henblik på at indrette arbejdslivet rumligt, så der bliver plads til de mange arbejdstimer og fuld knald på karrieren, mens man har alder og kræfter til det, men også så der er plads til, at man kan have et godt arbejdsliv som senior. Noget andet, vi kommer til at bruge tid på det kommende år, det er arbejdet med de enkelte faggrupper. Faggruppearbejdet kan også være et vigtigt indspil til jer hver især til den indtrængende opfordring, jeg nu vil give jer. Tag ansvar for jeres arbejdsliv. Vær vågen i forhold til egen arbejdssituation. Sæt dig selv i front og byd ind på de spændende opgaver. Deltag i projektgrupper om nye tiltag og ny udvikling. Grib mulighederne i digitaliseringen. Husk, at det er os, der er klogest på vores egne opgaver, og derfor er det også os, der er nærmest til at være med til at udvikle dem, automatisere dem og nytænke dem og vores fremtidige arbejdsliv. Vi skal turde kaste os ud i det. Være nybegyndere, som vi siger i HK. Med mange forandringer er det klart, at vores blik også er rettet mod HK'ernes arbejdsmiljø. Helt konkret skal vi godt tilbage efter corona og finde en måske ny normal hverdag. Kickstarte kollegaskabet. Men når konstant forandring er et vilkår, så er det nødvendigt at være opmærksom på, hvordan vi som kolleger hjælper hinanden til et godt arbejdsliv og et godt kollegaskab. Hvordan møder vi kollegerne i hverdagen? Hvilke attityder viser vi, når vi møder forandringerne? Hvordan går vi til hinanden? Vores faglige konsulenter holder en del oplæg om netop det på lokale arbejdspladser, for det er ikke lige nemt alle steder. Vi skylder hinanden at tænke over, hvordan vi gerne selv vil mødes på arbejde, og hvordan vi passer på hinanden som kolleger ved at være gode ved hinanden, så vi sammen og hver især tager ansvar for at skabe en god arbejdsplads. Vi har fået følgende kandidater med Lene Rasmussen, der er nuværende næstformand, og Lena Smed, der også gerne vil være næstformand. Hej, jeg hedder Lena Smed. Min offentlige karriere startede i 1995 ved lønafdelingen i Viborg Amt. Det jeg også gerne vil arbejde for, er at vi som sektorbestyrelse bliver mere synlige. I sektorbestyrelsen træffer vi lokale beslutninger, som vi gerne vil, at der arbejdes på i hele HK Kommunal Midtvest. Det at være med til at gøre arbejdet mere synligt, så I ved, hvad der foregår og hvilke beslutninger, der bliver truffet, som jo har en direkte indvirkning på jeres arbejde og din arbejdsplads, der er noget af det, som jeg ser, en næstformand kan være med til. Mit navn det er som bekendt Lene Rasmussen. Jeg er 62 år. Jeg arbejder til daglig i borgerservice i Viborg Kommune, hvor jeg også er valgt som tillidsrepræsentant. Herudover har jeg været valgt som fælles tillidsrepræsentant for samtlige HK'er i Viborg Kommune siden 2007. Og jeg vil jeg så også som næstformand for sektoren. Jeg har helt grundlæggende det udgangspunkt, at det faglige arbejde det løses bedst ude på den enkelte arbejdsplads. Og for at det kan ske bedst muligt og til gavn for vores medlemmer,
så kræver det dygtige og veluddannede tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter. Og til at understøtte deres arbejde, skal de kunne hente faglig, kvalificeret konsulentbistand i HK-afdelingen. Det kræver, at vi i sektorbestyrelsen og også i hele afdelingen fortsat sætter fokus på uddannelse af vores tillidsrepræsentanter og arbejdsmiljørepræsentanter. En af HK Kommunals mærkesager og en vigtig opgave er at sikre alle et godt arbejdsmiljø. Her ovenpå en tid med corona og mange helt nye rammer for, hvordan vi har haft mulighed for at udføre arbejde, kommer der nu en tid, hvor vi skal finde ud af, hvad vi kan lære hjemmearbejde, de digitale muligheder og måske et mere fleksibelt arbejdsliv. Godt. Ja, så har vi resultatet af afstemningen, og der er to spændende medlemmer af bestyrelsen her. Jeg kan oplyse, at Lene Rasmussen har fået 64 stemmer, Lena Smed har fået 59 stemmer. I alt 123. Det var tæt. Så tillykke til det.